Don't you open up that window. Don't you let out that antidote. Popping pills is all we know. Inhales is all we know. Don't go through the front door. It's low key at the night show. So don't you open up that window. Selvfølgelig adrenalin, og det vi godt kan lide, det er at komme ud og skubbe os selv, men det man bider mærke i sig selv hver gang, det er, at man nyder at være ude i, altså det er jo nok verdens smukkeste natur, vi har her i Grønland. Og det bider jeg i hvert fald mærke i stort set alle gange, jeg er ude og køre snescooter. I det, jeg slukker snescooteren, jamen der tænker jeg næsten ikke på andet end den smukke natur, vi er. Jamen præcis, fordi du kommer ud, og så oplever du bare, at du er så lille, ja. Selv på en snescooter, ikke? Altså, hvis du kører alene, eller lad os sige, der sker et eller andet med scooteren, så er du bare, så er du jo faktisk nærmest overladt til elementerne, ikke? Så det er sådan, altså det er bare, det er en fed følelse at have den frihed, og hvor det bare er dig, ikke? Altså, det synes jeg er super fedt. Og så selvfølgelig kammeratskabet, snescooter kører imellem. Helt klart sammenholdet derude, det er helt fantastisk at opleve. Og sammenholdet i, at man er ude med, altså når man er ude på langtur der med en masse kammerater, som alle er, når man er ude at køre snescooter, jamen det er helt fantastisk at være ude i. Plus folk du ellers ikke kender.
kan man sige, eller snakker med, eller til dagligt, når du er ude på, når du er ude på snescooter. Hvis bare I begge to har en snescooter og møder sig ude i, i fjellet, så er det bare sådan, altså så kender du hinanden, og så snakker du sammen, og så, hvad gør I, kører I den vej, og vi kører den vej, og vi har været her, hvor der er masser af sne. Misi tänne kuitenkin punkingasta tahtoa, asiin tuon troppunneet, asiin kulaisi tapamusun, ajatusun, misi tässä punilua mik, se amus aku tyyliä, että mukki liikkeen kuka, asiin se tosi, no se pilti saa misi tässä on, mä prassiga saa tapamme kuuna, liikkeen kamassa soussu. Il doit sortir ce soir, il sera filmé et ma bizarre. Ne m'ignore pas ce que je peux dire. Il doit compter sur nous. Visiter ma piscine à илуаллан нартарпуимма иккисимаалаарлун паусилаарлун исикки арла уммасу тулукка Tänne mä tapaan ne, tällä missiilijään mä pisään ikkaa toisuun esyt, se missi nattaudota iloitsta ja missi taivaslu, tämän kään kasaisin käveruun nää tapsiisoissa, enkä mä enkä kasan nattoisuus on suomisiinkiä. Tyhjelmisiin se on kasan sinne pönsäville tapa. Misiis menkää, kun tää ei ole sytikiset tahtu, misiis menkää. Misiis taajakaiset tahtu. Tämän kään
kamatta muaruortarpaasiisoorissum ajissutigiisall mig selv i rigtig mange gange og rosen og klappen på hjelmen når jeg kommer op et sted. Det har fanget mig selv. Jeg tror det også, det er sådan noget, du ved, ligesom folk der har store muskelbiler og sådan noget, de er sådan lidt, du ved, man er lidt høm over for. Jeg kunne for eksempel heller aldrig finde på at låne min scooter ud, tror jeg. Fordi det er bare aldrig det samme, når du får den tilbage. Og det er altså det bliver ens skat over vinteren. Og jeg ved ikke, man kan men jeg tror det er lidt svært at forstå, men det er sådan, man får lidt et forhold til den. Ja, ja, det er klart, det er man klart. Ting. Den her livløse ting, ikke? Han lærte os at køre snescooter meget, meget tidligt. Han startede, jamen, da vi var født, mig og Lasse, der havde min far allerede snescooter, og han lejede snescooter ud. Han havde et lille udlejningsfirma, hvor han lejede snescooter ud, så vi kom rigtig, rigtig tidligt ind i snescooterverdenen. Vi blev født ind i det. Og vores mor havde, fra vi blev født, havde hun en en Yamaha snowscoot, de her 80 kubiks børnescooter blev de kaldt dengang, men det var hvad hun havde at køre på, og jeg tror lidt at det var hele tiden var planen at den havde hun, fordi at nu var der kommet drenge, ikke, så en dag så skulle vi starte med at køre på den, ikke? Ja, så jeg tror faktisk aldrig rigtig nærmest, at vi havde en chance for ikke at blive snescooterkører. Og jeg startede på den 80 kubikker, fra jeg var 4 år, fik jeg lov til at køre alene på Lufthavnsøen. Og der var det jo, altså når man er 4 år, så er tommelfingrene ikke særlig lange, så det var enten bundgas eller holde stille. Og så gik der nogle år med det. Og hvor jeg en dag blev rykket op på eller jeg fik at vide af min far, at nu skal Simon altså også til at køre lidt snescooter. Så han skal have den her 80'eren. Og først så brød jeg lidt sammen, fordi at hvad fanden skulle jeg så køre på? Og så viste det sig, at han tog røven på mig, fordi han havde allerede købt en
En 125'er, som jeg så kunne få lov at køre lidt rundt på. Men det var stadig min mors, sagde han. Det var ikke vores snescooter. Så, men fra, ja, der var jeg nok en 7 år, så begyndte, så var det mig og Simon, begyndte at køre sammen på det tidspunkt. Kørt ind om lørdagen. Jeg kan ikke huske, om det var fredag eller lørdag. Op til en weekend. Så kørte vi ind til Raché. Og lavede først spor op ad Raché. Der brugte vi næsten hele dag på at lave spor op ad Raché, fordi der var så meget sne. Vi kunne ikke komme op. Så kørte vi op og lavede spor af Raché. Først op ad første, og så forbi det store fan, og så helt op på toppen, så man kan kigge ned mod Amerik. Så deroppe, der lavede vi benzinen. Og så kørte vi ned, og så kørte vi hjem. Næste morgen, klokken 6-7 stykker om morgenen, så startede vi med at køre med benzin bag ved snescooteren og benzin i rygsæk. Og så kørte vi ind til Raché og tankede op der. Og så kørte vi Raché af ned til Durbesuit af Medrelik. Og så kørte vi op til Timjengu Timaya ved Rokrut, og så ind til Rokrut, og så ind til hotellet. Fra Raché af og så til Rokrut, det tog 4 timer at køre. Og da vi endelig kom til Rokrut, så troede de ikke på, at vi kom fra Nuuk. De troede, vi kom fra Gabsilik, fordi det var jo ikke sket før. Så det var virkelig, man var pioner dengang. Lidt fedt. Fra Raché og så til Rokrut, der brugte vi lige nøjagtigt en helt fyldt 10 liters benzindunk. Det var, så fik vi kunne ikke komme ind og spise. Vi havde ikke bestilt bord jo. Men vi fik tørre kransekager og kaffe og sådan noget. Det var ren luksus dengang. Det var fedt. Nogen. Så det var, og hjemad, det var bare fedt. På vej hjemad, der mødte vi så Jens Albrechtsen og Jakob Petersen. Jens Albrechtsen, som arbejder ude i Grønlandsby, som også har kørt scooter i mange år nu. Og så mødte vi også Jakob Petersen. Han har også kørt scooter en del år. Så dem mødte vi til på bagvejen. Det var helt vildt at være de første Rokrut. Så. Og så året efter, så var vi så nogle flere, så var vi 9 scooter. Ej, jeg kan ikke lige huske. Cirka 9-10 scooter. Og så kørte vi til Gabsilik året efter også som de første der. 9-10 scooter. Så det var fedt. Det var også en hel dags tur. Vi startede tidligere om morgenen og kom hjem sent om aftenen. Ja, det var også fedt. Og så siden dengang, så har vi jo bare kørt til Gabsilik og Gilasser fik Afsmannedalen, og så det var helt vildt, at det område blev åbnet dengang, at man kom helt derind. Det var fedt. Hej Jackie! Kæft, det gjorde det rundt, det der. Skal vi lige til? Ja. Thank you.
altid, det er super fedt at være ude med, ja, med Simon også, fordi at... Mig og Lasse, vi er rigtig gode til at skubbe hinanden. Vi er meget rigtig, rigtig gode til at flytte hinanden på vores niveau. Også jeg elsker at tage ud og køre snedskutter sammen med Lasse, fordi han... Jeg har været meget i skole de sidste fire sæsoner, tre sæsoner. Og Lasse, han har flyttet sig rigtig, rigtig, rigtig meget, mens jeg har været væk. Så jeg elsker at komme ud med Lasse og se, hvad han har lært på snedskutter, og hvor teknisk han er blevet. Fordi det får mig til at få lysten til at blive lige så teknisk. Og der er han jo selvfølgelig også en super god lærer til at fortælle, hvordan og hvorledes det skal gøres. Og det, ja, det... Jeg tror også begge to, at vi er meget konkurrencemindet. Vi er ikke særlig gode tabere. Og det er sådan, mellem brødre vil der altid være noget konkurrence. Også selvom det ikke bliver sagt, hvis man kommer hjem fra en tur, og det er sådan lidt, man føler sig lidt som den... den underkude fra den tur, så tror jeg, man tænker, jeg gør det i hvert fald, jeg tænker på det helt ind til næste tur, fordi så skal man ud og være den, der har overtaget igen, ikke? Og sådan har det flyttet sig op igennem. Så ja, jeg tror, det er rigtigt nok, vi skubber hinanden deropad og bliver forhåbentlig stadigvæk bedre og bedre og bedre. Jeg vil det løn af sine sniskutter. Ingen så lager ud til min af sine mobilsat. Der er min alene så der kan så også min alene. Der er en kifangis så der vil det lade. Så nu er det galt. Der man synes jeg nu vil det løn sniskutter alene. Der nu er nogen nok bare jo så op i mig. Kifangis så sin egen miljø fartbøden er sin egen net i lege med lave ting at lægge ud giver en avis af hvert. Kiu mahtuukin olleet, ennottuna etsiä hilikkaa jahtoni kuin sinneskuutsoutuna etsiä. Mä kaa droppannerit, tingelliset tannerit. Mä oon kiu mahtuukin olleena, niin luo maatsaa tääkilin jahtoa loppakka. Tää on filmprosjektor Untouched ääsartillua arvossa. Ei luo maatsaa kangatillua arvota loppuun. Tää on tingelle tarnere assigenget at tage alle gavt eller
ikin gutigine atatsimornerussuuso sniskuuterraangat tasorillu illoqarfe qimallu ilagileraangat allaanerusorpu sorl familiaaringuusillut ilaqutaa qartuisigilerlu mak sokkinaluunni immin ilagisaran taakkaanni taamoqaannaraani ассорсуусиорнеқарсиннаа умиатсиарту ассими та иммини лакиттамам респектеерт иммертаамоқарсиннаа таама тупаяа нискуутерта сигингитсуккаартууппут соорл ангалаагин ангалаартартоқарпу соор такисууни соорл қоққулиартартип мак капсиликуйун лангтуран таасартикка та тингаллаттаартарту қанга тасаарлуни туарпеқаттаарт тааккуа оқаннаа категори марлуп та сигингиссата сигингиссутигиваауин ангалаарусунаарпун асул ингерлааруйорлуни пингуарнани адреналинеқартариақарпу та арлаан иликкааақартариақарлинну таани малунеққарсаатигиникуусаа тингаллаккусуллуут таанорниттарпарпу снискуутерн уни сумақартеруссуу соорл инуунинну илаару снискуутерэрнага нуаннэрсам инуусиннаанг илаг оқартарп инуилаи соорл мецаақарнаг инуусиннаанг илаг уисоорл снискуутерэқарнаг инуусиннаанг илаг таамат нэқааннераани пингаарутеқар Jeg startede med at køre, da jeg var, jeg tror jeg var 5-6 år gammel, der havde jeg en snowsport 125 kubiks. Og jeg startede med at køre rundt ned i Sanedalen. Og ja, så er det bare
Så har mine forældre haft større snescooter, så har jeg så været med ud og køre der, og så lært at køre mere snescooter sammen med dem. Og så har jeg været væk nogle år, og så kom jeg hjem, og så fik jeg så min egen snescooter, en mountainmax, som så den var ikke helt topstand, men den brændte sig af, og så fik jeg ikke rigtig lavet den. Og så skaffede jeg mig så en Arctic Cat, en 1M'er. Den havde jeg i mange år, så den har jeg lært at køre rigtig meget snescooter på. Og så, ja, så fik jeg så fat i en Skido, og så blev det lidt anderledes kørsel, hvor vi begyndte at hoppe lidt mere. Og så er det så bare udviklet sig til, at man har fået nye snescooter rimelig tit. Altså, ja, så er det bare blevet, ja, det ved jeg ikke. Det er bare blevet sjovere, efter man har fået noget ordentligt at køre på. Nogle gange så er det som om, hun gerne vil have, at jeg skal ud, når det er godt vejr, fordi hun ved, at jeg ikke kan være mig selv, når det er godt vejr, når der er sne og tommelfingeren kilder. Nej. Nej, hun siger sgu ikke rigtigt noget. Hun er meget go for det. Det var også hende, der sagde, at jeg skulle tage og købe en ny snescooter, inden den anden blev for gammel. Jeg plejer sådan at holde det på grænsen til at ikke at køre for galt, men alligevel, så kan det jo godt gå galt. Så jeg har da kørt galt nogle gange, hvor jeg kørte op nogle steder, eller hoppet ud over nogle steder, hvor jeg fløjet af snescooteren, og hvor den er rullet over mig og sådan noget. Men jeg plejer som regel at have udstyr nok på, til at det ikke går galt, eller alt for galt. Selvfølgelig får man ondt og øm, men jeg har ikke rigtig oplevet noget. 7-9-13. Men jeg har hørt om andre, der har kørt galt og sådan noget. Så det er bare om at holde udstyret i orden, så man overlever turen. Og så har vi været ude for noget lavine her sidste år, så, hvor der var en af vores venner, der blev begravet helt under sneen. Det var lidt uhyggeligt. Jeg går jeg sagde, at jeg måtte være slunger, at putte dem om den gas. Der, hvis ikke du er bare sat helt din nærvist slunger, at den jeg sagde nu. Hvis jeg der kommer i værslunger, bare snisker til 3 meter i ungen, ikke?
akusinerusuami maattam oqqitilerlu ta qummuallarama sini skuuteri artorsartoruullut amaktersoraluarlungani kissana ta oqqitippunga apummik tunumu niverlunga tunumu imannam maqanga tawunga maati mitsum sanchi dan qortitaru Tak sih soalnya kisah yang unik nulis itu terlalu pis nulis itu ni aksanya kasar tu aku mau minta unik tu. Ia lembaga tu aku mimpi mesti ni tengah ke kanal ke sana tamam aku mimpi unik kasu. Tak kisah mimpi unik kama niuk ni kisah nangis tu cuma ni kisah nangis esok si minta kasu. Madungi wa ma manga kisiu sesunga esunga ada cincinasu. Tapi madia sesunga kanu. Misi disunga yelmera. Epoa kau mufri. Tapi kau nak tum abu agam kanim maduani. Tapi anu sa tu lah cincinang mursung. Ije amin aja kacung esu da ijim. Kisah so panik dengan orang sahle macam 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 Begynder at fjerne sne frem. Du har brillerne af? Nej. Okay. Kan du mærke noget? Ja, du har ikke brugt noget.
som en junkie efter sit narko, ikke? Og så skulle vi skulle... Jeg vil prøve for det. Vi skulle finde noget sne. Som man siger. Kattikuk, misi yung kakadusyo sa luta. Kukuk.
Thank you.
Right outside, Terje is preparing the jet ski. Terje. Yeah? Ooh. Så i to, så er med til at fra Grønninger ind. Så er det take to. Full of magazines, full clips and heavy metal when the smoke settles.
I'm just looking for a big yellow. In 6 inch stilettos, Dr. Dre. Hello. Percolating, keep him waiting. While you sitting there hating? Your bitch is hyperventilating, hoping that we penetrating. You kids nating, cause I never been to Satan. For hardcore administrating, gangbang affiliating. MC Winner had you wildin' off a zone and a whole half a gallon. It's a dialing 911 emergency. And you can tell him it's my son, he's hurting me. And he's a felon on parole for robbery. Ain't no cop in the plea, ain't no stopping the G. I'm in the 6, you got to hop in the 3. Company monopoly, you handle shit sloppily. I drop a key properly. They call me the Don Dada. Pop a collar, drop a dollar. If you hear me, you can holler. Even Rockwaller, follow the Impala. Wanna talk about this concrete nigga? I'm a scholar. The incredible, hetero, sexual, credible. Beg a hoe, let it go. Dick ain't edible, nigga ain't federal. I plan shit while you handpick. Motherfuckers giving up transcripts. I started this gangsta shit, and this the motherfucking things I get. Take your notebook, your bitch, and your clock. This motherfucker thought the coochie had a padlock. You slapped her ass, that's alarming. Cause she wore my worm like Carmen. We chin check niggas, them thin check niggas. Run trains on gold diggers, beware these four niggas. Scaring motherfuckers like Stephen King flicks. Making niggas clear the room like a dyke bleeding dick. Making second to none shit, nigga like quick. So when I bomb first, nigga, who you rolling with? Fuck that ice on your wrist, fuck your fine ass bitch. Cause you can lose it in a tussle, nigga, watch me hustle. Watch niggas kiss my ass without flexing a muscle. Bitches all in the back, they knees waiting to buckle. Same time, same channel, don't